Disney Junior præsenterer et magisk øjeblik med Vampirina. Putte, det besøgende krammemonster, er super sød, men slet ikke skræmmende. Kan Vampirina mon hjælpe hende? Næste elev er den søde, den bedårende, den skræmmende Putte! Så sød! Ah, bare rolig. Ulfi er bange for alting. Brug dit særlige talent. Nej! Åh! Nej, jeg troede, jeg kunne bruge min blødhed til at gøre mig skræmmende og uhyggelig. Men det gjorde mig bare endnu sødere. Tak for lektionerne, men det er lige meget. Jeg vil aldrig kunne skræmme nogen. Up, hun er endnu sødere, når hun er trist. Hun har åbnet skræmmekisten. Det er okay, Lisbeth. Ja, det er bare rekvisitter. Ja, yeah, vi er bare rekvisitter. Lisbeth! Nej! Nu har vi et trist krammemonster og en skræmt ven. Lisbeth, det er Putte. Kan du huske mig? Er det okay, jeg kommer ind? Okay, tror jeg. Men kun fordi du er nuttet. Jeg hørte, at du blev lidt bange. Ja. Yeah. Hey, du er ikke skræmmende, vel? Nej, jeg er bare et krammemonster. Et monster? Jeg lover dig, jeg er ikke skræmmende. Det har jeg lært i dag. Men monstre er skræmmende. Men ikke mig. Ikke engang, når jeg prøver. Tak, fordi du kom. Men jeg tror ikke, at et monster kan gøre mig mindre bange. Lisbeth, har du lyst til at se mit særlige talent? Er det skræmmende? Det lyder skræmmende. Det troede jeg, det var. Men det er det med garanti ikke. Hold det op. Hvor er du sød. Åh, du er den sødeste, blødeste ting i verden. Du gjorde det, Putte. Du uskræmte Lisbeth. At være et godt monster betyder ikke, at man kun skal være skræmmende. Jeg fatter ikke, jeg siger det her, min ven, men sød er lige så godt som skræmmende. Det allervigtigste er, at du er 100% dig selv. I ved virkelig, hvordan man får et krammemonster til at føle sig elsket. Krammemonsteret Putte indså, at man ikke behøver være skræmmende, bare fordi man er et monster. Bliv lige her for endnu et magisk øjeblik, og du kan se Vampirina på Disney Junior. Tryk på skærmen for at se flere videoer, og kig forbi Disney Junior for at se dine yndlingsserier.